Hej Henrik, tak for din mail. Du spørger, hvor man får fat i et EU kæledyrspas til sin hund, når man skal ud og rejse. Du skriver også, at din hund allerede har fået rabiesvaccination ved sidste vaccination, og den har allerede en chip. Og det er i virkeligheden ret simpelt, fordi det pas får du hos en dyrlæge. Det nemmeste er selvfølgelig, hvis den dyrlæge, der har givet vaccinationen, også udfylder passet, fordi så har de allerede dokumentation for rabiesvaccinationen. Men i princippet så kan man godt overføre en rabiesvaccination, der er givet hos en anden dyrlæge, hvis nu at der er langt til den gamle dyrlæge. I så fald så skal du bare have noget andet dokumentation for, at den rabiesvaccine den er givet. Og så nævner du også chippen. Det er også et krav for, at passet kan udfyldes korrekt. Det er, at hunden har et chipnummer, som man kan føre i. Der er lidt forskel på, hvad vi tager for det. Så jeg tror ikke, at jeg vil sige dig præcis, hvad prisen er. Men det er en forholdsvis simpel opringning til din egen dyrlæge og spørge, hvad det koster at få sådan et pas udfyldt, når vaccinerne allerede er givet. Til jer andre, der lytter med, hvis ikke I har fået givet rabiesvaccinationen, og der eventuelt mangler en chip af en eller anden årsag, så kan man nogle gange få et samlet tilbud for at få alle tingene klaret på én gang.